For helvede altså. Jeg er ikke engang gået til morgenmad, altså. Og det ikke engang råd til en fucking bil, mand. Fucking fattig idiot, mand. Gud, jeg også havde en bil. Ej, skal du simpelthen med mig? Nej, min cykel. Jeg vil ønske, jeg var rig. Den er lidt tungere i dag end i går, men... Hvad er det? What? No way. Jeg skal have et hus, jeg skal have en bil, jeg skal have det hele nu. Jeg skal ikke i skole, jeg skal bare have det hele, mand. Hej, er det Jannik fra Nybolig? Ja, det er det. Jamen, perfekt. Jeg hører, I har det dyreste hus. Ja, det er korrekt. 50 millioner. Det har I? Ja. Okay, perfekt. Men prøv at, Jannik, jeg tager det. Altså, jeg tager det. Jamen, perfekt. Jeg kommer nu. Okay. Yes, jamen jeg laver aftalen klar. Vi ses dernede. Ja, jeg har nøglen med, så får du den med det samme. Hej. Hej, Jannik. Hej. Har du et hus til mig? Jamen, jeg har det her. Er det ikke bare det? Jeg tager det. Ja, jeg tager det. Jamen altså, så bare skriv hernede, så bare lige en hurtig underskrift, og så kan du få nøglen med det samme. Ja, men tillykke med det. Så er det dit. Jeg sender ringen. Det er godt. Tak for det. Ja, hej. Hej. Taxi! Hvor skal du hen? Jamen, jeg skal bare hen til et dyrt sted, hvor jeg kan få nogle fede biler, og det skal bare være alle mulige biler. Så der skal jeg bare hen. Tak for det. Jeg går ind nu og køber nogle fede biler. Den farven spiller bare ikke helt rigtigt. Velkommen til. Hej. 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 Hvad kan du lave? Frederik, jeg skal have noget fedt. Jeg skal have noget hurtigt, noget elegant, og det skal være dyrt. Hvad siger du til det? 4 Jamen, den fed farve, og den er hurtig. Den er hurtig, den er bare hurtig. Og den er rigtig dyr. Den er rigtig dyr. Den her, den står til 3,7. Ja. Er det nok? Det tænker jeg, det er lidt den lave ende, men det er sgu fint, tænker jeg, for den nu. går lige. Jamen, prøv, jeg tager den her. Fedt. Jeg skal bare have den. Jamen, jeg sender sgu selv. Tak for det, jeg sender bare pengene. Ja, det er fedt der. Det er rigtig fedt. Hvad så, bror? Jeg hørte, du har købt et hus og sådan noget. Ja, det har jeg. Ja, skal jeg ikke lige komme forbi og se det, mand? Jamen, du er velkommen. Det er fint, så kan jeg lige tage lidt godt at drikke med, du ved. Jamen, perfekt. Det er fint. Jeg er på vej. Hej. Hej, hej. Hej, mand. Velkommen Godt at se dig. Hej så. Kæft, det er et fedt hus, du har fået dig her. Hold op. Jamen, lad os komme i gang, drengene. 2 timer senere. Nå, men det var den plads, drenge. Skal vi begynde på noget Jack D her? Jeg tænker, nu har jeg skrevet lige ud med det der, den der rumors der. Jeg tror, du skal hjem af nu, ikke, Marker? Så Jeg skal fandme hjem. vi smutter. Tak for i aften. Så, Marker. Skal vi hjem af? Jeg skal fandme hjem, mand.
Undskyld. Ja. Ses, drenge, mand. Endelig en del af de seje. Hvad? Nej, tilbage. Nej!